Jeg hedder Jonas Risvig, jeg er filminstruktør, og mit første og bedste råd til dig, det er at tage dit lortemanus og smide af helvede til, og lær sammen med mig at arbejde med film, kreativitet, idégenerering, konceptudvikling. Jeg trådte jo ind på filmskolen med den største drøm i hele verden at blive instruktør, og fik at vide, at mit liv var så røvsygt, at der aldrig var nogen, der ville lytte på, hvad jeg havde at sige. I dag laver jeg ungdomsserie om præcis det, at være ordinær og helt almindelig i Danmark. Jeg har et par priser heroppe, som jeg har vundet, som jeg er meget stolt af. Det sjove ved de her priser, det er, at de alle sammen givet til mig af publikum. Jeg har aldrig nogensinde vundet noget fra en jury. Først du starter den her lektion, så får du virkelig mange ting at tænke over, som kommer til at sætte gang i alle de idéer, du går og har, og som du drømmer om at få til at blive til noget.